Prøv her. Der er godt nok gået fest i den nu, og vi vil gerne ud og drikke os. Vi drikker allerede, og I drikker. Men hvad hedder det? Vi har faktisk to priser tilbage, som er mega vigtige også. Vi har nemlig tilbage en pris, som måske er den vigtigste af dem alle sammen. Det er årets danske album. Har I lyst til at se den? Den kommer her! De nominerede i kategorien Årets Danske Album, som præsenteres af Wimp, er Christoffer, Colors. LOC, Prestige, Paranoia, Persona, Volume 1. Lucas Graham, Lucas Graham. Nephew, Hjertestarter. Turbo Weekend, Fault Lines. Yes! Vi skal udløse spænding. Ja, det er rigtigt, og med spil trummer det hele. Spil. Sådan for tredje gang i aften! You're sitting far away, but do you know I sometimes need you? I know that you deserve the time you got of all the people. I know you never bent, even in the strongest wind. I really wish to every God that you were innocent. I'm happy and I'm proud that I can still call you my friend. I hope you read the letters and the magazines I send. Hvor er det fantastisk. Det her, det er seriøst det sjoveste show, jeg har været med til nogensinde. Der er så god stemning, og folk har det så godt. Altså, hvor er det fantastisk. Og det her, det er vores tredje pris. Hvor er det vildt. Nu er det her jo live tv, så Carla, jeg ved, du sidder og ser det her. Jeg kommer ikke hjem i aften. Det her, det er alt for sjovt. Skål alle sammen. Jeg har en lille sidste ting at sige. Fuck, hvor det vildt at få pris nummer 3. Jeg har skrevet en lille sang, der hedder Criminal Mind, om en af mine gode venner, der røg spjældet. Jeg har skrevet en lille sang, der hedder Better Than Yourself, som er om præcis samme ven, der røg spjældet. Jeg skrev ham en lille besked på Facebook forleden med min adresse og sagde, hey bro, send mig lige en besøgstilladelse, hvor jeg får et svar tilbage, der hedder, hvis du vil besøge mig, så er det i Iran, jeg er stukket af fra fængslet. What the fuck is going on with the Danish society when you can just run the fuck off and go to Iran? Det kræver ikke nogen applaus, jeg spørger bare, hvad fanden er der galt? Mine damer og herrer, må jeg have lov til at sige skål og tak for i aften, fordi fuck, hvor har vi det vildt! Det her har været noget af det vildeste, vi nogensinde har fået lov til at opleve. Og jeg har tænkt mig, at det skal gå til nye højder. Tusind tak til jer to dejlige mennesker. Og tusind tak til alle jer, der gider lytte til vores musik. Og tusind tak til alle jer, der fucking... Ja, jeg ved ikke engang mere. Skål. Giv de tre unge drenge en kæmpe stor hånd. Lukas. Lukas er blevet lidt fuld, men det skal også være plads til. Lukas Graham. Som Lukas siger... Hvad kunne der være dejligere end en ferie i Iran? Det er rigtigt.